Det her, det er Marta Alanis. Hun er fra Argentina, og hun kæmper for retten til fri, sikker og lovlig abort. Me doy cuenta que el aborto era un derecho de las mujeres. Baggrunden på det her maleri har i virkeligheden været sådan et eksperimentarium for mig, fordi jeg ville gerne have, at det skulle være en stor bølge, som på den måde sådan talte sig ind i det, som bevægelsen kalder sig, La Ola Verde, den grønne bølge. Så jeg havde sådan forestillet mig, at jeg ville placere Marta i noget grønt bølgeværk af en art. Så jeg gik ud, købte en 1 meter lang kost, og så fik jeg ellers hældt maling ud på lærredet, og først var det grønt, og så hældte jeg nogle farver på og sådan noget. Så det var sådan noget rødt og grønt og alle mulige farver i en. Nogle af de elementer er stadig tilbage. Altså, dele af det her er med kost. Andet af det er kommet til senere.